Hej YouTube, og i dag skal vi spille noget Take It, og jeg siger bare, hvis I vil have en anden teksterpack på, fordi det har jeg faktisk. Jeg har en teksterpack. Men jeg siger bare, hvis I vil have, jeg vil have den på. Men ja, jeg tænker, vi skal gå i gang. Den hedder bare det samme som Let's Play hedder. Video nummer 1. Ej, det skal også Take It. Så var det ingen cheese og det der, og så skriver jeg bare ej, Svend Bøvsen. Bam, bam, det har jeg ikke brug for. Create a world, the bomber pan. About a bum bum, bum bum. Wow, jeg har hørt en masse kyllinger der. Jeg kan godt nok ikke overleve der. Jeg kan ikke overleve den her langsomme mus, jeg kan ikke. Men det bliver det må I få kyllinger. Jeg skal ikke have det grimme træk. Okay, godt. Det skulle være lige videre, man kunne sætte sådan en der. Jeg skal lige prøve at se, om jeg kan blive move. Kan man gå herind? Så er jeg allerede på gear. Så jeg håber, I kunne stadig kunne høre mig, og så fik jeg selvfølgelig intet gear. Intet. Selvfølgelig. Wow. Og jeg mangler noget mad. Hvad er det egentlig, jeg har sat den på? Options. Navnet, det var godt. Jeg synes, vi skal ikke engang have sådan en dernede. Vi skal ikke engang have sådan en her. Og der er sådan en her. Det skal vi virkelig snart have. Hvad er det der? Nå, flexi. Ja, som I kan se, så gør jeg en lille update. Nå, så der. Eller det er i hvert fald det, som jeg har fået vide, jeg har. Hvordan er det, jeg har testet achievement? Den har jeg. Nu skal jeg bare have den. Okay, den og den. De mangler jeg lige nu her til videre. Yes, jeg skal også lidt se. Okay, jeg skal lige få musik fra. Min master volume.
gør 10. Den står der. Den sagde de, at det var en achievement. Så skal jeg lige have nogle pinde. Flere pinde. Bam. Så var det her også en achievement, tror jeg nok. Jeg kan lige tjekke. Okay. Nej, det var ikke der. Achievement. Jo. Achievement. Og achievement. Jeg skal have en kage og noget brød. Minecraft. Det bliver nok sådan en achievement i Tekkit-serie, vil jeg nok sige, at det måske skal blive. Ja, det bliver helt sikkert. Og jeg tror nok lige, at jeg går og laver en økse. En axe. Og jeg ved ikke sådan vildt meget om Tekkit, så det må jeg lige holde til, at jeg ikke gør. Og jeg vidste ikke, at man kunne gøre sådan her. Det vidste jeg altså ikke, man kunne gøre. Så man lærte altid noget nyt hver dag. Hvad var det for en lyd? Jeg sagde der. Det er sådan noget. Hvis jeg fælder alle de her træer, så skal jeg have et hus her. Men den bruger bare stadig alt det energi, jeg bruger på at hugge et træ. Det er alt det energi, bruger den. Det er sgu lige meget. Vi skal bare fælde alt. Alt. Vi skal noget mere nu. Jeg skal. Og laps. Ja, som sagt, det bliver sådan en achievement-serie. Ja, jeg tjekker lige, om jeg overhovedet slår min motiv. Yes, det har jeg. Goodie. Og jeg håber virkelig, I kunne høre mig på starten. Der. Lige der var min mix slået op. Så. En ny achievement. Jeg skal også have en ovn. 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og et diamantspyd. Nå, man kan bare sådan her jo. Nå. Det kan man så ikke det her. Jeg hader det her Tekkit. Eller jeg ved ikke, om det er den nye version, det tror jeg. Det er. Ja, har jeg fået en ny achievement.
achievement. Okay, så har jeg fået 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Noget fish og noget iron. Jeg glæder mig til, når jeg kan lave sådan noget ticket-relateret. Det bliver sjovt. Finde ud af, hvad man bruger sådan noget. Iron! Jeg skal have en iron ovn. Det ved jeg er sådan noget ticket-relateret. Det tror jeg. Så skal jeg bare fundet 4 stykker iron igen. Og så skal jeg i hvert fald bruge noget kul til at varme det. Var det iron, jeg så der? Og jeg tror lige, jeg sætter mine videoindstillinger heroppe. Snooper settings, så er det ikke det. Controls. Nej. Musik sensitivity. Det er musen. Det var den, jeg skulle have fikset. Den skal være på... Ikke på 100, den skal være højere. 125. Ups. Nu kommer jeg til at lade ud. What the fuck? Hvad laver jeg? Ja, det er fint nok. Nå ja, det var ikke engang det, vi skulle. Touchscreen mode. Nej. Invert mouse. Hvad er det? Nej, det skal jeg ikke have på. Jeg ikke ved, hvad det var. Jeg ved faktisk ikke, hvad det var. Launch, det var ikke det. Hvor er det? Okay, vent. Det er sådan bare på dansk nu. Færdig. Yes. Overvågning. Indstillinger for overvågning. Indstillinger for multiplayer. Styring. Spider-Man mus. Touchscreen mode. Det var ikke. Den var ikke. Statistikker. Ej, det kan jeg altså ikke gøre. Det kan jeg ikke. Så sorry, hvis det er for mørkt. Jeg kan næsten heller ikke se noget. Men så hvis det er det. Jeg får snart nogle fakler. Jeg kan bare lave en fakkel nu. Cham, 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 cham. Bam! Nu burde I godt at kunne se. Og hvis I ikke kan se, så er det bare et eller andet galt med jeres computer, iPad eller hvad det er, I ser på. Okay, nu kan jeg nok ikke se lidt tydeligt, fordi jeg skal lige ind og have sten, så jeg lige kan komme op. Bam! Nu burde I meget gerne se. Jeg kan bare finde 4 iron mere, og så er jeg klar. Lige efter den her, så sætter jeg lige en torch. Det kunne jeg så ikke, fordi der er kommet en mine. Selvfølgelig. Der er lige kommet en mine med i det hele. Sådan er det for mig. Mine med i det hele. Men det er også dejligt. Så er det en torch der. Der burde meget gerne være noget iron et eller andet sted, har jeg taget på. Bam. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Bam. Sådan. Nu burde I hvert fald meget gerne kunne se. Jeg ved godt, jeg ikke tager kul, men det tager lidt. Er det diamond? Nej, det er ikke diamond.
Okay, jeg går lige den anden vej. Det er også med vilje, at vi tager kul, fordi det er kun lige iron, jeg er ude efter lige nu. Fordi så kan jeg få en iron furnace. Og den har jeg hørt skulle være fin god. Så vi går bare for noget iron. Au, lad det være. Og jeg siger bare, hvis I har et spil, så kan jeg måske godt spille det. Det kommer lige an på, om jeg vil købe det. Om jeg overhovedet må købe det. Au. Shit. Fuck. Men, og der er iron lidt der. Jeg går efter lige om lidt. Er det diamant? Nej, det er ikke diamant. Det der, det ser mega unormalt ud der. Det ser ud til det net. Lige nu er det bare mega meget ligesom normal Minecraft. Jeg har... Au! Vi har ikke et stykke Tekkit-relateret ting. Oh no, oh no, oh no, oh no. Det ville have været bedst, hvis jeg lige stadig var lidt nede i minen. Det der bliver jeg ikke dræbt lige så tit. Oh shit. Sådan. Der er kun én ting, jeg lige vil nu med. Fordi det er jo lige min første nat. Og det sker der ikke noget ved, jeg lige der sådan her. Det sker der ikke noget ved. Enchanted bow, enchanted bow. Enchanted bow. Jeg fik den ikke. Hov, en ny achievement. Jeg fik også skeleton og hvad? Bedrifter. Yes, bam. Nu skal jeg bare have en booth. Ja. Du er tæt på at falde ud af der. Tre.
Hvad sker der? Bare lidt noget lort, der lige kom frem på min skærm. Jeg har en. Og lidt lort, der kommer på min skærm. Ja. Okay, et stykke iron. Et stykke. Det er det eneste, jeg beder om. Et stykke. Et fucking stykke. Må jeg ikke få det? Der ligger så meget derovre, men der er en creeper, så jeg er bange for at gå derover. Og min sort, det gik jo i stykker. Så jeg er bare heldig, hvis jeg finder noget, hvis jeg bare går her. Ej, så kommer der en mine. Au! Kan jeg hoppe herind? Og gå herned? Nej, det kan man ikke. Jeg kan bruge min sidste fakkel. Det er derfor, jeg ikke lige sætter lige nogen. Babs. 21. Det var videre. Yes, iron. Lort edderkop. Like edderkop. Øj, nu har jeg en stenpik. Ikke engang en sten en. Øj, hvordan skal jeg nu komme ind til den der? Jeg kan smadre i runen her. Okay, det er nok. Yes, det er nok. Hvad? Det er godt. Så er jeg her igen. Min storebror. Jeg kaldte lige på mig. Jeg klipper lige indtil det lige er blevet færdigbrændt, så ses lige om lidt.